Man. Han kan... Hej! Du skal da ikke... Hvad vil du have, Jens? Hun siger skidt for din nabo. Hun står lige og kigge i hullet der. Du får sgu ikke flere krammer af mig, det kan jeg godt sige dig. Så kommer der en klude, Jens. Du kan se, om du kan fange mig, din satan. Nej, du skal ikke rulle på en gruppe. Herren, hvad er det? Du er med? Nej, det er bare noget. Ja, okay. Ja, for satan. Sådan der. Godt nok. Maden er pis. Ja. Det er fordi, det er pis. Bare giv mig en. Hvis det var, så havde jeg bare lyst til at give dig en krammer lige nu. Og så er den tørklæde bagefter. Men jeg står kun lige her foran dig. Lige nu. Så har jeg givet dig en krammer, ja. Svampe og peber. Hvis du var mus, ikke også? Hvad? Hvor du vandt. Er det sådan, du ville se ud, hvis du vandt 30 millioner i løbet? Han tager... Det er sådan for din mund, når du... Det er jo også Det kanel. ser godt ikke ud, som om du har sådan dine øjne, de har sådan en lille små rosiner nu. Krømmet lidt sammen. Ja, rosinmose, hva'? Rosinmose. Tag sgu den øl her. Kan du ikke drikke, eller hvad? Bunden, mand. Bare fordi du er blevet 30. Bund! Ja, mose, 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 mose. Hvad for en nabo er vi glade? Næste. Åh, der er en hund, den pisser på dig. Det kunne være så fedt. Jeg kan se en skid. Hvad står der ud af for, Jens? Så er det også godt nok. Det var fordi, der var nogen, der opgradede til cayennepeber. Du ser godt nok søg ud, når du Ja, han ser lidt søg ud. Hvor fanden skal I bruge det der benzin, de tændstikker der til? Jeg er lige olie og fjer der. Hvorfor en stang er han Skal skal du op have fed en på? spand vand i hovedet? Eller skal han jo i bad, måske? Han kan jo ikke engang... Spand vand i hovedet.